at jeg tror egentlig ikke, at Nephew føler sig i specielt dårlig træning i aften. Ikke lige præcis i aften. Der føler vi os i temmelig god form. Så lad os gå mod titallet, ikke? Lad os gå mod titallet. Turné. Hvornår fanden det end bliver, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at der jo nok engelsk skal stå Kolding, Esbjerg, Sønderborg.